Velkommen til den lange bodyscan. Bodyscan kan laves på et varmt og behageligt sted, hvor du føler dig tryg, og hvor du ikke bliver forstyrret. Ha' noget behageligt tøj på, der ikke strammer, og som tillader et let og naturligt åndedræt. Tænk på denne her tid som en tid, der kun er beregnet til dig. En tid, hvor du har mulighed for at være med dig selv og mærke dig selv. Betragt det som en gave til dig selv at være opmærksom på det, der er lige her og nu, så du kan komme i kontakt med din indre styrke, din visdom og dine egne selvhelbredende kræfter. Formålet med bodyscan er, at du kan være fuldstændig nærværende og vågen over for dine fysiske fornemmelser, uanset hvordan de er. Nogle fornemmelser kan være behagelige, andre ubehagelige, endog smertefulde. Og der kan også være områder i kroppen, hvor du slet ikke mærker noget. Husk, der er ikke nogen rigtig måde at føle på. Det du mærker er simpelthen det du mærker. Bodyscan er en måde at undersøge kroppen på med opmærksomhed og med nænsomhed. Se om du kan lægge mærke til, om du forsøger at slappe af. Forsøg på at komme i en anden krops- eller sindstilstand, som er anderledes end den du er i lige her og nu. Prøv i stedet at være nænsom over for dig selv, og se om det går an at møde det der er, uanset hvordan det er, fordi det allerede er her, og det er en del af din oplevelse her og nu, på godt og ondt. I bodyscan prøver vi også at lægge mærke til vores sind. Prøver at være nærværende og nysgerrige på de tanker, følelser og fornemmelser, som kommer og går, uden at vi lader os trække med af dem, eller ønsker at få dem til at gå væk. Så find en komfortabel stilling, hvor du kan ligge på ryggen. Du kan ligge på en måtte på gulvet, eller en madras, eller i din seng. Hvis du har vanskeligt ved at ligge, kan du også lave bodyscan siddende i en stol, eller sågar stående. Men hvis du ligger ned, så have strækte ben, fødderne tiltende ud til siden. Håndfladerne kan vende opad, hvis det går an. Du kan vælge at lukke øjnene, eller have øjnene åbne med et ufokuseret blik. Tag et par dybe åndedræt, og se om det går an at lade dig synke helt ned i underlaget på dine udåndinger. Og forsøg nu at lade dit åndedræt falde ind i sin naturlige rytme, uden at forsøge at lave om på det. Du kan mærke hele kroppen, fra top til tå. Håndfladerne, fodsålerne, toppen af hovedet, forsiden, bagsiden,
siderne, hvor du mærker kroppens tyngde, og hvor i kroppen der er lethed. Så kan du bringe opmærksomheden til, at du trækker vejret. Måske vil det være hjælpsomt for dig at lægge begge hænder på maven og følge bevægelserne op og ned, imens du trækker vejret. Maven, der hæver sig og sænker sig i din rytme. Ved næste indånding flytter vi opmærksomheden hele vejen ned til venstre stortå. Så du kan forestille dig, at åndedrættet går fra maven, ned i låret, underbenet, ned igennem foden og ender helt ude ved venstre stortå. Hvordan mærkes din stortå? Lige i det her øjeblik. Prikker det i den? Er den kold? Fugtig? Du kan forestille dig, at du kan cirkulere dit åndedræt omkring din venstre stortå, så den får din fulde opmærksomhed i det her øjeblik. Så kan du lade din opmærksomhed gå videre ud til dine tæer. Alle tæerne. Mellemrummet mellem tæerne. Neglene. Huden. Forestil dig, at du ligesom trækker vejret igennem tæerne. Indånding og udånding. Hvilke sansninger er der omkring dine tæer lige nu? Du kan lade opmærksomheden gå på undersiden af foden og svangen. Måske kan du mærke musklerne. Måske trykker det lidt. Eller sidrer. Se om du kan byde de fornemmelser, der er i dine fødder, velkommen. Uanset om de er behagelige, ubehagelige, eller at du slet ikke kan mærke din fod. Så kan du lade opmærksomheden gå til forsiden af din venstre fod. Prikker det, stikker det. Du kan lade opmærksomheden gå til anklen, hælen og anklen. Hvad fornemmer du der? Prøv at se, om du kan trække vejret igennem anklen og hælen. Så lader vi vores opmærksomhed gå op igennem underbenet, lægen, skinnebenet. Hvilke fornemmelser er der i dit underben? Det kan være, der er uro, ubehag, koldt, varmt. Vi øver os i at byde alle tilstande velkommen, uanset hvad vi mærker. Så lader vi opmærksomheden og vejrtrækningen gå op i venstre knæ. Er det bøjet? Er det strakt? Kan du fornemme knæskallen? Bagsiden af knæet? Siderne af knæet?
Lad din fulde opmærksomhed cirkulere ind omkring knæet. Når vi laver bodyscan, kan vi nogle gange blive meget søvnige undervejs og have let ved at falde i søvn. Hvis du mærker en døsighed og en søvnighed, kan du eventuelt lige åbne øjnene, hvis de er lukkede, og få noget lys ind. Eller du kan bevæge armene op og ned et øjeblik, for lige at få lidt mere friskhed. Og vi går videre op igennem låret. Du kan lade opmærksomheden og dit åndedræt cirkulere igennem dit venstre lår. Den store lårbensknogle. De lange muskler. Presser det. Trykker det. Det er blødt eller hårdt. Det kan også være følelser, der kommer og går i vores krop. Oplevelser læres i vores krop, og der kan være stemninger i de forskellige kropsdele. Og se om det går an at byde dem velkommen, uanset hvad det er, der er i din kropsdel. Og lige nu er vi ved dit venstre lår. Så kan vi mærke hele venstre ben som helhed. Vi har gennemgået hele venstre ben. Så prøv at mærke venstre ben fra top til tå. Helt fra hoften og ned til tæerne. Og nu lader du din opmærksomhed forlade dit venstre ben. Og lige så stille gå ned igennem dit højre ben. Så du kan forestille dig, at du trækker vejret ned igennem dit højre ben. Ned igennem låret, knæet, underbenet og helt ned til din højre stortå. Træk vejret gennem højre stortå. Pust ud igennem stortåen. Og lad din opmærksomhed cirkulere. Måske kan du fornemme neglen, huden på tåen, de andre tæer, mellemrummet mellem tæerne, undersiden af højre fod, svangen. Hvilke fysiske fornemmelser lægger du mærke til? Det kan være, der er uro. Det kan være, der er ro. Fugtigt. Tørt. Noget, der stikker. Noget, der prikker. Se om det er muligt at være med alle fornemmelserne, præcis som de er. Så kan du lade opmærksomheden gå på forsiden af din højre fod. Fornem musklerne, knoglerne inde bagved, anklen. Det kan være, der er stemninger, erindringer. Hvad mærker du omkring anklen og øverste del af højre fod? Mens vi udforsker kroppen med nysgerrighed og medfølelse, kan det være, at du finder det vanskeligt at være med dele af din krop. Hvis det sker for dig, så er det fint, at du bringer opmærksomheden tilbage til dit åndedræt. Og vide, at du følger din egen visdom, og du har foretaget et bevidst valg. Når du så er kommet forbi det sted, så kan du vende tilbage til der, hvor jeg guider dig i bodyscannen. Vi lader nu opmærksomheden gå op igennem anklen og op i højre underben, lægen, skinnebenet,
koldt? Er der varmt? Hvordan mærker du dit højre underben lige nu? Behag, ubehag, neutralt. De kropslige tilstande, de skifter hver eneste øjeblik. Det kan føles som om det aldrig går væk, hvis der er ubehag. Men over tid vil det forandre sig. Eller ubehaget eller behaget vil måske føles forskelligt fra det ene øjeblik til det andet. Så hvor tæt kan du komme på dit underben lige nu? Så trækker vi vejret op igennem knæet. Lad åndedrættet og vores opmærksomhed cirkulere omkring vores højre knæ. Er det bøjet? Er det strakt? Presser det? Trykker det? Hvilke fornemmelser har du i dit højre knæ? Vi giver slip på knæet og lader opmærksomheden gå op i højre lår. Den største knogle, vi har i kroppen, er lårbensknoglen. Den ligger godt gemt bag vores muskler. Ydersiden af låret, indersiden af låret, forside og bagside. Hvad lægger du mærke til? Når vi mærker kroppen del for del, vil vi opleve, at vores tanker går på glid. Vi begynder måske at planlægge, hvad der skal ske i morgen eller om en time. Eller vi begynder at tænke på noget fra fortiden. Det er helt naturligt. Det er ikke fordi du gør noget forkert. Sindet vil vandre, som skyer på himlen. Så når du lægger mærke til, at jeg er i gang med at planlægge mit arbejde eller min weekend, så med venlighed træk din opmærksomhed tilbage til låret, hvor vi er lige nu, eller hvor jeg ellers er i gang med at guide dig. Det vil ske igen og igen, at dine tanker ryger andre steder hen og væk fra kroppen, og du kan med venlighed igen og igen dirigere din opmærksomhed tilbage til der, hvor vi er. Så hvordan mærkes dit højre lår lige nu? Nu har vi gennemgået hele højre ben, så prøv at mærke det fra top til tå, fra hofte til tæerne. Hvordan mærkes benet? Er det let, afslappet, tungt? Og giv lige så stille slip på benet. Så lader vi opmærksomheden gå til vores bækkenområde, vores baller, bækkenbunden, omkring endetarmen, vores køn, mellemkødet, underlivet, hele bækkenområdet. Hvis du lader åndedrættet cirkulere igennem hele bækkenområdet, hvad lægger du så mærke til? Er der tyngde, lethed, følelsesløshed, følelser, fornemmelser, stemninger? Prøv at se, om det er muligt at byde det velkommen, der er. Ifølge mindfulness er der mere godt end skidt ved dig, uanset hvad du går igennem lige nu. Så se, om det går an at ligge her og være tilfreds, uden at du skal ændre på noget som helst. Så kan du lade din opmærksomhed gå ned til dit haleben og op igennem din rygsøjle. Kan du mærke knoglerne, der ligger stablet oven på hinanden?
Du har rygmarven inde bagved, naver. Prøv at mærke rygsøjlen helt ned fra halebenet og op til nakken. Det kan være, det presser lidt, trykker nogle steder, eller er decideret ømt. Så kan vi lade opmærksomheden gå ned i lænden. Vi kan forestille os, at vi kan trække vejret ned igennem lænden, igennem alle musklerne. Er din lænd spændt? Afslappet? Hvad mærker du i lænden i det her øjeblik? Når vi gennemgår kroppen så minutiøst, som vi gør i bodyscan, så kan det være, at du oplever kedsomhed, bliver frustreret, søvnig. Det vækker nogle følelser. Det kan være, at du bliver irriteret over stemmen, tempoet. Se om det går an bare at være med det, der kommer. Lad det være der. Ha' venlighed med det, der kommer. Og se, at lige pludselig ændrer tilstandene sig. Der er ikke noget, der er permanent. Det skifter fra det ene øjeblik til det andet. Nu lader vi opmærksomheden gå videre op i ryggen. Den midterste del af ryggen. Musklerne. Huden. Skulderbladene. Musklerne omkring skulderbladene. Og den øverste del af ryggen. Cirkuler din vejrtrækning, hvis du kan, op igennem ryggen. Og mærk de fornemmelser, der er lige nu fra din ryg. Det kan være, det spænder, strammer. Og du kan mærke hele ryggen som helhed. Korsben, talje, rygsøjle, skulderblade, muskler, hud. Hvad lægger du mærke til i ryggen? Så slipper vi ryggen og lader vores opmærksomhed gå om på forsiden, ned til den nederste del af maven, omkring underlivet, hvor tarmene ligger. Måske er der lyd for tarmene. Hvad mærker du i den bløde del af maven? Måske lægger du mærke til vejrtrækningen, som hæver og sænker sig i sin helt naturlige rytme. Indånding og udånding. Der ligger blære, tarme, andre organer. Vi giver det vores fulde opmærksomhed. Så lader vi opmærksomheden gå videre op igennem maven. Gå op mod ribbenene. Op mod lungerne. Hjertet, der slår inde bagved. Måske er det muligt at mærke det. Brystområdet. Det kan være, det presser, stikker, trykker. Er det muligt at trække vejret ind i det? Uanset hvad du mærker omkring brystområdet, hjertet og dine indre organer. Så kan vi gå op til kravbenene og den øverste del af vores hals, og lad det gennemstrømme af vores vejrtrækning og vores venlige opmærksomhed. Nu skal vi til at forlade forsiden af kroppen, men vi kan lige mærke kroppen både forside og bagside på én gang. Hvordan mærkes overkroppen i det her øjeblik?
Så forlader vi overkroppen og lader opmærksomheden gå ud til både venstre og højre skulder. Du kan forestille dig, at vejrtrækningen kan gå ned igennem begge arme, overarme, albuer, underarme og ender helt ude ved dine fingre. Træk vejret igennem dine fingre. Hvad mærker du? Kan du fornemme dine fingre? Huden, neglene, mellemrummet mellem fingrene? Er der fugtigt? Er der koldt? Prikker det? Og hvis du bliver døsig efter den her gennemgang af kroppen, så åbn lige øjnene og få lidt lys ind, eller bevæg dig lidt. Hvis du er faldet i søvn, og noget af kroppen har du ikke hørt, og du lige pludselig vågner op, måske hernede ved fingerspidserne, så vær venlig med det, og bare følg med til der, hvor vi er kommet. Det er helt naturligt. Man kan blive meget træt midt i en bodyscan, og det er okay. Du kan lade opmærksomheden gå til håndryggen, håndfladerne, alle de små muskler, knogler. Hvordan mærkes venstre og højre hånd lige nu, i det her øjeblik? Så lader vi opmærksomheden gå til vores håndled. Måske fornemmer du din puls. Og vi kan gå op i underarmene, fornemme knoglerne inde bagved, huden, musklerne. Gør det ondt? Presser det? Hvad lægger du mærke til? Så går vi videre op i vores albuer. Forestiller os, at vi kan trække vejret ind igennem albuerne. Måske gør det ondt i den ene albue, afspændt i den anden. Måske mærker du ikke noget. Vi lader det være, som det er. Så lader vi opmærksomheden gå op igennem armene, overarmene, forside, bagside. Hvad mærker du der? Trykker det? Pulserer det? Spænder? Afspændt? Måske er der stemninger, følelser. Hvad mærker du i dine overarme lige nu? Vi lader opmærksomheden gå videre op i vores skuldre, de store skulderled, venstre skulder og højre skulder. Er der tyngde? Er der lethed? Presser det? Trykker det? Og vi cirkulerer opmærksomheden med vores vejrtrækning igennem skuldrene. Vi har nu gennemgået begge arme, så vi kan prøve lige at have en opmærksomhed på begge arme på én gang. Fra skuldre til fingerspidser. Hvordan mærkes armene på én gang? Er de tunge, afslappede, spændte? Hvad sker der i din krop? I armene som helhed. Så kan vi lade vores opmærksomhed gå til nakken. Træk vejret ind i nakken. Et sted, hvor vi tit spænder, for ondt, når vi er presset, når vi har travlt, eller efter fysisk arbejde. Hvordan mærkes din nakke? Er der hårdt? Er
Er der blødt, varmt, koldt? Se om det er muligt at være venlig med det du mærker. Træk vejret igennem nakken. Så kan vi lade opmærksomheden gå videre op på baghovedet, håret, hvis vi har hår på hovedet, kraniet. Inden bagved ligger hjernen godt gemt, vores computer, der arbejder på højtryk døgnet rundt. Hvad fornemmer du omkring hjerne, kranie, baghoved? Vi kan lade opmærksomheden gå til vores ører, hvor lyden af min stemme kommer ind. Vores indre ører, ydre ører, øreflipper. Er der koldt? Er der varmt? Prikker det lidt? Hvad lægger du mærke til? Så kan vi lade vores opmærksomhed gå på forsiden, på halsen. Et opsamlingssted for angst og spændinger. Er der lethed i din hals? Trykker det? Sidder der stress og uro? Det ene er ikke bedre end det andet. Vi kan øve os i at være med det lige nøjagtigt, som det er. Så hvad lægger du mærke til omkring din hals? Vi kan lade opmærksomheden og åndedrættet gå op omkring vores kæber. Er dine kæber spændte? Er de løse? Murer det i dem? Der kan sidde mange følelser i kæben. Vrede, sammenbithed, skuffelser. Hvad mærker du i kæben? I dine kæber? Lige i det her øjeblik. Så lader vi opmærksomheden gå videre op til munden. Dine læber, som du kan bruge til at kysse med. Er de tørre? Er de fugtige? Hvordan mærkes det inde i munden? Tungen, ganen, dine tænder, dit spyt. Hvad lægger du mærke til? Vi kan gå ud af munden og op til næsen, hvor du trækker vejret ind og ånder ud. Måske lægger du mærke til den strøm af luft, der kommer igennem dig. Du trækker kølig luft ind og puster lidt varmere luft ud, som har været igennem din krop. Hvordan mærkes næsen? Hvilke fornemmelser er der omkring din næse? Og ud til kinderne, tændingerne. Er du spændt? Slapper du af? Du kan gå op til dine øjne. Presser det? Trykker det? Hvordan mærkes det omkring øjnene? Er de tunge og trætte? Er der friskhed? Øjenvipper, øjenbryn. Hvis du har det, gå op til panden. Hvordan mærkes din pande lige nu? Blød, spændt, hård. Lad opmærksomheden cirkulere omkring din pande. Vi har nu gennemgået hele kroppen fra top til tå. Så prøv i det her øjeblik, inden vi slutter bodyscan af, at mærke hele din krop fra top til tå. Træk vejret op i toppen af hovedet. Forestil dig, at du kan puste ud igennem toppen af hovedet. Træk vejret ind igen
Og lad vejrtrækningen bølge igennem hele din krop. Og forestil dig, at du kan puste ud igennem fødderne. Så kan du ligge her til slut og mærke vejrtrækningen igennem hele kroppen. Siderne af kroppen, bagsiden, forsiden, håndfladerne, fodsålerne, toppen af hovedet. Prøv at være fuldt til stede i hele din krop. Udfyld hele kroppen med din opmærksomhed. Du kan se, om det går an her til sidst, og mærke din krop og dig selv præcis som den er, og præcis som du er. Hvis det er ok, så kan du rose dig selv, for at du har afsat tid til dig selv, til at være med din krop, dit sind, dit hjerte, fra øjeblik til øjeblik. Og du har i det øjeblik gjort noget godt for dig selv. Du kan ligge og hvile og trække vejret, indtil klokken ringer ud. Og når du rejser dig op og går ud i verden igen, er det måske muligt at have den tilstand, du er i lige nu, med dig et stykke af vejen.